Hallo og rigtig hjertelig velkommen til dig og mig her til en helt speciel YouTube-video fra mig om hvordan man navigerer sig igennem den verden, vi lever i. Igennem hele det der virvar af muligheder og informationer, og også igennem handler og så videre på det finansielle marked. Hvordan navigerer man i alt det der med AI og krypto og økonomi, specielt når man er som mig, en kvinde måske i sin allerbedste alder? Det kan godt være lidt svært, og det ved jeg alt om. Så derfor så har jeg lavet den video her. Jeg hedder Rikke Petra, jeg bor i Brønde, og jamen, jeg hjælper mennesker. Min helt specielle målgruppe er mennesker ligesom mig selv, kvinder og mænd i den gode alder, som rigtig gerne vil følge med i tiden, og som gerne vil vinde sit liv tilbage og blive den allerbedste version af sig selv, hvis man kan sige det på den måde. Jeg håber, du ved, hvad jeg mener. Men jeg er her egentlig i dag for at hjælpe dig med at finde ud af, om du kan se dig selv navigere rundt i den her verden, som jeg er begivet mig ind i, og som jeg allerede elsker helt vildt. Så det er noget med, hvordan man omfavner den her digitale revolution på mange måder. Det allervigtigste, som jeg vil sige til dig her allerførst, det er, husk nu på, at vi skal simpelthen have det sjovt, mens vi gør det, og vi skal være sikre på, at vi kommer derhen, hvor vi gerne vil være som den allerbedste version af os selv. Jeg drømmer om at bygge et liv, som jeg kan være, som jeg er stolt af. Og som min efterkommere er stolt af. Men prøv lige at hoppe med mig tilbage til 70'erne, til 80'erne. Nogle af jer kan måske mærke det herinde og i maven, hvordan det var. Jeg var barn i 70'erne. Jeg blev født i 70, faktisk. Så gammel er jeg. Og så vidt jeg ved, så dengang så var det faktisk muligt, at mor kunne gå hjemme, og far han kunne tjene nok til, at de kunne have et fornuftigt liv med et hus, og en bil, og en hund, og et barn, og så videre. Dengang, der kunne man tage mønterne og putte dem ned i sparegrisen, og så var de der stadigvæk, når man skulle bruge dem. Du kunne putte dem ind på en bankkonto, det var den sikre vej. Det var tider. I de år, hvor vi voksede op, mig og min bror, var vi på adskillige bilferier, og det var vi hvert år. Jeg tror som ikke, at de har haft flere penge, men når man sparede pengene op, som sagt, så blev de sparet op, og så var de der stadigvæk. Der var ikke nogen, der kom og... man var ikke nødt til at hæve dem på grund af den inflation og de kriser, som man også måske ser mere af i dag, eller som vi helt sikkert ser mere af i dag. Tiderne er nemlig ændret. Den der økonomiske stabilitet med, at en pengeseddel, den findes ikke mere, fordi hvor længe har vi mon pengesedlerne tilbage? Jeg ved det ikke, men man hører jo så meget, du ved. Ja, der er mange, og medierne føder også rigtig mange former for opfattelser og bekymringer i det samfund, som vi lever i dag. Så hvis vi lige prøver at komme tilbage fra dengang med 70'erne og 80'erne og den der lidt hippie-flow ting der, og kommer ind i den mere moderne verden, så inflationen den er jo skudt i vejret de sidste år. Det er der nok ikke ret mange, der er i tvivl om. Tingene de koster rigtig meget. De er steget rigtig meget her i de seneste 3-4 år. Og velstandskløften imellem dem, som har mange penge, og dem, som ingen penge har, på en eller anden måde, så vokser den også her i Danmark. Danmark har måske ikke altid været kendt så meget for det, men det bliver mere og mere, og det virker bare som om, at verden den bliver meget, meget, meget mere kompleks. Men, hør her, venner. Det er også en ufattelig spændende tid, med nogle helt utrolige muligheder. Og personligt, så elsker jeg jo muligheder. Muligheder for mig, det er verdens fedeste ord. Og jeg kan se nogle gode muligheder. Jeg ved godt, jeg er oppe i alderen, det er du måske også. Jeg er ved at blive stedt færdig som farmor. Ja, jeg skal have et barnebarn nu her sidst på året. Og det har gjort mange tanker heroppe i mit hoved.
Fordi når den her lille gut eller gutinde en anden dag tænker tilbage på sin farmor, så min farmor, hun var med, da verden gik af lave, da den økonomiske verden gik af lave. Hun greb muligheden, og så var hun med på den der bølge der, som førte os ind i en helt ny verden. Og min farmor, da jeg var ufødt, det er mit barnebarn, der taler, hun sørgede for at lave sådan en lille bitte kryptokonto til mig, allerede inden jeg var født, som hed Blobben. Og der købte hun nogle sjove, eller nogle valutapar, som hun ikke selv kendte noget til, men hun troede bare på det, og hun ville bare rigtig gerne have, at jeg blev født ind i den her verden her med de muligheder, uden at skulle være bange for det, og så måske med lidt penge på kontoen. I dag ved jeg jo ikke, hvad der sker. Enten så bliver mit barnbarn født til fallit, eller også bliver jeg bare født som kryptoindehaver, og det er jo selvfølgelig det, jeg håber på. Fordi jeg tror simpelthen så meget på det. Men det er det legacy, jeg gerne vil have. Min farmor, hun var ikke bange for at gøre det. Min farmor, ikke? Det er det første, han eller hun skal lære at sige, farmor. Fordi vedkommende, mine børn bor på Sjælland, og som du kan høre, så kommer jeg hernede fra Sønderjylland, så det er farmor. Og det er det legacy, jeg gerne vil have. Jeg ved ikke, kender du dit legacy? Hvis man tænker kryptovaluta, de fleste mennesker, hvis du siger kryptovaluta, så tænker de bitcoin. Der findes rent faktisk over 2.000, måske mellem 2 og 3.000 forskellige kryptovalutaer. Men bitcoin, det var det her teknologiske vidunder eller innovation. Det startede i 2008, og jeg har haft en vældig historie siden. Der er det simpelthen en finansiel revolution. Der er rigtig meget skærm omkring det stadigvæk. Der er rigtig mange, der er bange for det, inklusive mig for et lille års tid siden. Det var ikke noget, jeg skulle have noget med at gøre. Jeg er rent faktisk først begyndt at handle på kryptomarkedet her inden for de sidste under 2 måneder, tror jeg faktisk. Men det giver sådan en helt ny måde at tænke på. Også hvordan man tænker på pengeverdenen og på rigdom og værdier og på måder at leve på. Og det allerbedste af det hele, ikke? Det er, at vi kan alle sammen være med. Jeg kan være med, du kan være med. Jeg er uddannet købmand. Så hvorfor skulle jeg have større muligheder for det her end alle andre? Det er jo sådan med trading og det finansielle marked, det er revet ud af bankernes brokerhaller og ud af børsen. Det er der stadigvæk derinde. Men sådan lidt ud i den her teknologiske verden, hvor vi alle sammen kan være med på en eller anden måde. Enten stort eller lidt mindre. Og det vigtigste er, i forhold til det, at man ikke er bange for det. Det er rigtig vigtigt, at man uddanner sig, hvis man gerne vil arbejde med det. At man får de informationer, så man er informeret om, hvad der sker, og hvordan man skal håndtere tingene. Her, ikke? Det firma, jeg arbejder med, har et helt fantastisk tilgangsvinkel til det, også med sin innovation, med sin innovative applikation, som hedder SageMaster. Den arbejder med AI. Min ven SageMaster. Det er en applikation, som det firma, som vi samarbejder med, har lavet og stadigvæk udvikler på. Det er, men det er ikke mindre end et vidunder. Den er bygget på AI-teknologi, og den kan simpelthen hjælpe dig med at lære at navigere på kryptomarkedet. Og den kan lære dig at sammen med den læring og den viden og den undervisning, der ligger i det, og forstå hele markedets dynamik, og hvordan du kan trade sikkert og effektivt. Fordi, måske ved du, det finder man ud af, at AI, den tænker noget hurtigere end den her tænkekasse, du har oppe oven på hovedet. Og ja, du kommer til at møde SageMaster. Jeg vil gerne, måske har du allerede set den film om SageMaster, hvor man navigerer rundt i den og viser, hvordan den virker. Hvorfor er det er så vigtigt lige i dag? Det er det, fordi at der er noget, der hedder bitcoin halving. Det sker hver 4 år. Det er noget med mængden af bitcoin, der bliver udbudt, som kommer i en anden mængde, sådan groft sagt. Og det er jo sket siden 2008.
Så man har jo en historie at kigge tilbage på, så derfor så ved man også, at når den halving, den er sket, den var her i 2024 i april, og man ved historisk set, at så kommer der til at ske nogle helt vilde ting med alle coins, alternative coins, som er på kryptomarkedet. Så derfor så er det her de næste par år exceptionelt spændende. Hvis vi fortsætter med at snakke lidt om SageMaster, så er SageMasters AI Grid strategier nøglen. Og det lyder måske som volapyk-pikpak op om eller i dine ører. Det gjorde det væk ud i mine. Og det lyder bare mega kompliceret. Men bare roligt, fordi det er det faktisk overhovedet ikke. På 30 minutter, der kan den sat op. Jeg havde den sat op på 30 minutter, og dagen efter havde den lavet profit, og jeg vidste faktisk ikke, hvad det handlede om, eller hvad den havde gjort. Jeg gjorde bare som, efter beskrivelsen faktisk. Så nogle gange, så kan det godt lønne sig at læse manualen, før man går i gang, fordi den her gang, der lykkes det i hvert fald godt. Men hvis du nu forestiller dig en robot, sådan en super smart robot, det er ikke en robot på nogen måder, men hvis du sådan ser et billede af det, som sætter nogle strategiske købs- og salgsordre, den sætter dem ind for dig i nogle bestemte rammer, i nogle bestemte intervaller, og når markedet det så svinger, og det gør det nogle gange rigtig hurtigt, så udnytter den her AI eller den her applikation bevægelserne til din fordel. Det vil sige, meget hurtigere end du selv kan tænke, så kigger den på svingningerne og sørger for at lave de køb og salg, der skal være. Så du skal egentlig bare bestemme dig for, hvad det er for en mønt, du gerne vil handle med. Og hey, hvis jeg kan ikke, så kan du også. Det kræver bare lige en lille smule tid. Mindre tid, end det før har krævet at lære at trade for eksempel. Og så kræver det lidt tålmodighed. Fordi rom bliver aldrig drukket på en dag. Jo, der bliver i hvert fald ikke bygget på en dag. Men det her det er altså ikke raketvidenskab. Det er som at lære at cykle. Nogle gange så falder du. Men til sidst så suser du bare afsted. Og bliver ved med at gøre det, fordi nu har du lært det. Vi har jo selvfølgelig et stort community i hele verden, men også her i Danmark, og nogle af de her succeshistorier, de er jo helt vilde. Det er folk fra alle samfundslag, fra alle uddannelser, fra alle dele af landet, fra alle dele af verden faktisk, som bruger SageMaster til at forbedre deres økonomiske situation. Og det er lige fra nybegyndere som mig selv. Jeg vidste intet, og jeg havde bare den her fornemmelse her, der blev præsenteret for firmaet, og til nogle meget mere erfarne tradere. Der er rigtig, rigtig mange mennesker derude, som har fundet værdi i vores platform. Hvis der er nogen, der siger, at de ikke har, så skal man også lige huske på, at hvis man ikke gør noget, så får man heller ikke noget. Det er logik et eller andet sted. Det er ikke en lotto-kupon på nogen måde. Bare lige for at gøre det klart. Samtidig med, så vil jeg også gerne lige komme med sådan en disclaimer. Fordi at selvom at du ser en eller hører noget om, at jeg har lavet en succes, så betyder det ikke, at du kommer til at gøre det. Men bare omvendt, hvis jeg ikke får succes. Fordi du kommer også til at se mig dele nogle af de fiaskoer, som jeg har lavet som trading mama her. Fordi at det er bare, det er ikke så nemt, som det ser ud til altid. Specielt ikke, når det er manual trading på den her. Men fordi at jeg laver noget lort, så er det altså ikke ens betydende, at du også kommer til at lave noget lort. Du kan blive meget, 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 meget bedre end mig. Også selvom du er på alder med mig. Det er lidt vigtigt at vide, faktisk. Men uddannelse, venner, det er nøglen. Uddannelse, det er det hele det handler om. Så du kan forstå, hvad det er, du investerer i. Og så du kan, fordi det er meget sundt at være skeptisk, men så man kan finde ud af, hvad er det, det handler om, så man kan håndtere sin skepsis over for de der nye store ting og den nye fremmede fremtid. Der er nogen, der lover hurtig rigdom. Man kan være heldig at sætte noget ind, og så hvis du sætter penge nok ind, så er du rig med det samme. Men det er ikke en lotto-kupon igen. Men med SageMasters tilstedeværelse og de her omfattende kurser og den AI-teknologi, så er du så vil du bare være rigtig, rigtig godt rustet til det her marked her. Jeg føler mig simpelthen
mere sikker end nogensinde på, at det er det helt fuldstændig rigtige, jeg har i gang i. Det er spændende, og det er ikke altid helt sikkert. Det kan jeg også godt lide. Og så er der bare udfordringer i det, og jeg kan bare mærke, at jeg kommer derhen, hvor jeg gerne vil være, og blive den bedste version af mig selv, simpelthen. Som jeg nævnte lige for lidt siden, ikke, så står vi bare, jeg er nødt til at sige det igen, i en helt vildt spændende periode. Det er også, jeg tror især for lidt siden, også kendt som altcoin season. Den sæson, hvor alternative mønter, det er bare, de er bare hitter. Der sker simpelthen så mange ting i de næste par år. Og det er jo som sagt heller ikke kun bitcoin. Det er alle de alternative kryptovalutaer, de her 2-3.000 varianter, som der findes om måneden. Det kommer nogle nye hele tiden også. Og de fleste af dem, de kan opleve vækst. Vi lærer rigtig meget om, hvad det er for nogle mønter. Der ligger noget på top 20-listen. Man kan godt indimellem, så er det meget sjovt. Måske, jeg er ikke jeg ved ikke så meget om det, men der er mange, der leger med nogle af de der shitcoins, der ligger nedenunder, og laver nogle gode penge. Jeg ved også, de tager på nogen, men jeg ved i hvert fald, at de har det sjovt og spændende med det. Så det er nu. Det er nu, at vi skal hoppe ud i det, lige rive nettet lidt væk under os selv, og så være opmærksomme og forberedt på det, der kommer til at ske derude. Fordi at med SageMaster, der kan du konfigurere, og du kan købe de her AI grid-strategier, som jeg lige fortalte dig om. Du kan, når du sætter noget op, så kan du gå ind og live backteste det. Det betyder, at du kan gå ind og se, hvad ville det være sket, hvis jeg satte den her i gang i forgårs? Hvad ville der så være sket? Hvad ville jeg have tjent? Hvor meget havde det kostet i gebyr? Og så videre. Og du kan administrere det hele inden fra den der applikation der. Hvis ikke du kigger til den, så kører den bare videre selv. Den kan selv. Jeg vil ved med, at du heller ikke kan lade være med at gå ind og kigge på den. Jeg kan i hvert fald ikke. Så det er lidt som at have sådan en personlig økonomisk rådgiver. Det er det ikke. Det er det ikke. Men den laver i hvert fald noget, også selvom du sover, eller arbejder, eller hvad du nu kunne finde på af sjove ting. Husk på, at hvis man starter på sådan en rejse her, hvis du starter på den her rejse på samme sted, som jeg har startet på den, så kommer du aldrig til at være alene. Medmindre du rigtig gerne vil være alene. Fordi at det her globale community, vi har det, der er så mange mennesker, der gerne vil dele, og der gerne vil høre og lære og spare i den her fantastiske verden, som vi lever i. Der er en masse live events. Der er også nogle fysiske events i løbet af året, nogle kæmpe store nogen rundt omkring i verden faktisk, hvor man også kan kvalificere til rejser, hvis det er det, man gerne vil. Der er også sådan nogle ugenlige teammøder og intromøder og onboardingmøder, alt sammen for at støtte dig og mig og alle os, der er i det her community her. Så det handler faktisk ikke kun om profit. Det handler om at skabe den her fremtid, som vi selv kan være stolte af. Og det kan vi i det her community her. Så hvis du ligesom mig gerne vil være en del af fremtiden og have et legacy, det der med min farmor, hun var en af dem, som turde tage chancen og flyve derud af. Og hun var med på bølgen, da den her nye verden, den startede. Ja, så en drømmer her. Hvor jeg glæder mig. Ikke til at være væk, men til at se mit barnebarn selvfølgelig. Så hvis du er sådan, jamen hvad venter du så på? Tag et skridt. Tag det allerførste skridt mod økonomisk frihed og et sjovt liv. Og at du er din egen chef. Og så blive medlem af det her team. Skal vi kalde det SageMaster-bevægelsen i dag. Og så lad os skrive den her historie sammen. Jeg skal være farmor, hvad skal du være? Og så husk igen, det var det allerførste, jeg sagde. Vi skal have det sjovt imens. Fordi livet, det er der for kort til ikke at have det sjovt. Og det er for kort til ikke at have det godt. Er vi ikke enige om det? Vi ikke blive enige om det? Et eller andet sted, så hænger penge og sundhed måske også lidt sammen. Det ved jeg ikke. Det kan du jo beslutte dig for. Men ja, tusind tak, fordi du sad med. Og jeg glæder mig rigtig meget til at vise dig meget mere om den her verden, fordi
en million ting i den, som jeg gerne vil vise dig. Jeg kan ikke fortælle dig det hele på én gang, og du kan heller ikke håndtere det op i hovedet, fordi du er jo ikke en AI eller en Sage Master, er du? Ha' det godt derude, og prøv at høre her. Husk, du er helt fantastisk, uanset hvad det er, du beslutter dig for. Vi ses! Og herfra var det Rikke Petræer fra Røde Kro, som hjælper mennesker med at skabe det liv, som de selv kan være stolte af. Hvis du kender nogen derude, som har brug for at ændre sit liv, så del den her video med dem. Jeg er sikker på, at de vil elske dig til evig tid for det. Hej hej!